har et digt, som hedder O Kvalme. Det er skrevet en gang i, jeg ved ikke præcis hvornår, men start midt 90'erne. Og det er skrevet af undertegnet. O kvalme, o kvalme, du syrlige mavesump. Lad dit afskum komme til syne. Lad mig se din gule galle vælte ud mellem mine bævende læber. Lad det tære på hals og gummer. Ånden bliver vederstykkelig og uudholdelig. Lad mig vælte om i tåger og lande i mine gamle frokoster. Du klistrede, klumpede væske omkring min krop. Du klamme varme fra mit eget indre, der langsomt bliver til kulde. Rystende bliver ansigtet vendt bort fra gulvet, der er sølet ind i gamle, halvfordærede madrester. Du ulækre hjerne. Lad dine modbydelige tanker komme til ord. Lad ej verdens normer og love lad tungen fortige. Lad blot disse utænkelige tanker om dit urolige indre brede sig ud over en tilfældig tilhører, der sidder stille i sin uskyldighed. Lad denne græmme sig. Lad denne få de samme fornemmelser og begynde at tænke sine egne unævnlige tanker. Lad kun hele verdens befolkning mærke det samme ubehag ved deres egne kroppe. Åh, kvalme, åh, kvalme. Okay.